Tak fordi I er kommet, og tak fordi I kigger med. Og hvis I kigger med fra starten af, så er det fandme fedt, for det er fandme sjældent, man kigger med fra starten af med noget program, så det er jeg fandme glad for. Der fik jeg bandet godt og grundigt fra starten af, så fandme ja. Jamen, jeg hedder Rune, og fedt, I er kommet, og vi skal hygge os her i næste stykke tid. Og jeg kan godt sige, som det er, jeg er i mega godt humør. Jeg er i strålende humør, jeg stråler, jeg smiler, og vi skal fejre det her i dag, fordi jeg er i godt humør. Og det er fordi, det er jeg sgu ikke altid. Altså, det kan jeg godt være ærlig. Jeg er sgu lidt temperamentsfuld her. Det må jeg sgu være ærlig om. Jeg er sådan en kende opfaren. Det er jeg sgu. Faktisk i sidste uge, så råbte jeg en skraldemand, jeg vil slå ham ihjel. Fordi han var ikke det bedste at gøre. Det er sgu en mindre retssag. Jeg tabte så. Jeg er virkelig godt humør, og jeg har fået styr på mit temperament, mere eller mindre. Der er sikkert nogle af jer, der også er enormt temperamentsfulde, og det, jeg har gjort for at komme ud af det, er, at jeg har taget sådan en kursus i sådan noget anger management. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Hvad hedder det på dansk? Hvad hedder det på dansk? Fint! jeg tror, det hedder vredekursus eller sådan noget, eller andet, whatever, ikke? Og det har jeg taget, og det har virkelig fået mig til at finde min indre ro frem, og nu er jeg glad igen, og det er rigtig, rigtig rart. Og fremgangsmåden i det her kursus her, det var, at der er sådan en læresætning, som ligesom skaber ro, som jeg gerne vil læse op for jer. Ej, nu er jeg kraftedeme glemt, mand. For helvede! Kraftedeme! Kraftedeme! For helvede, jeg har glemt, mand! Fuck! Nå, men Nej, jeg er godt med igen. Altså, det er bare ud at komme. Nogle gange skal man bare lige have et lille udbrud, så er man klar igen. Det var dejligt. Men vi skal i gang med det her, og jeg skal bruge... har vi det der vinglas der, Kenneth? Kenneth? Vi har sådan en praktikant derinde. Kenneth? Tak, Kenneth. Jeg skal bare bruge med det der, hvis du gider give mig det. Stor idiot, Kenneth. Har vi en til? Gå lige ud og hente en til. Gå ud og hente en til, Kenneth. Fuck dig. Det er sådan en militærnægter, som er med på det. Hver firma skal have sådan en fyr, og han er på i dag, og han skal med i programmet, og det bliver noget rigtigt. Hej igen, Kenneth! Ja, jeg kommer. Sådan der, ikke også? Ej, jeg slap dog af, mand. Kenneth er sur allerede. Nå, vi skal lave sådan en trick med en gaffel, der kan du få lov til at sidde og kigge på. Og et vinglas, der kan du få lov til at sidde og kigge på. Og en ske, der kan du få lov til at sidde og kigge på. Er den fin nok? Det var Kenneth skaffet den, så jeg ved ikke, hvor ren den er. Men den er fin nok, ikke også? Og den er fin nok, ikke også? Og den er også fin. Er du en kyndig skemand, der ved noget om skeer? Det tror jeg. Det tror du? Er det meget morgenmad? Du spiser meget morgenmad? Fantastisk. Giv skemanden en kæmpe hånd! Nå! Kæft, der er Glasgow. Nå, ja. Ja, hvis jeg siger navnet Uri Geller, så er der garanteret nogle af jer, der kan ikke genkende til det, ikke? Og det gør man sådan her. Sådan nikker man genkende. Uri Geller, han var sådan en fætter, som han var israeler. Eller han er, han er ikke død endnu. Ikke hvad jeg hørte af i hvert fald. Går med at ske noget. Uri Geller, han var sådan en, der fik uger til at gå i stå, og han kunne forudsige ting. Og det var også ham, der løb ind på banen og slog dommeren. Nej, det var en anden en. Nej. Men han lavede alle mulige vilde ting, og jeg har længe trænet på nogle af de her Uri Geller ting. Jeg synes, de var sådan lidt fede, og jeg gad fandme godt at kunne dem, altså. Så jeg har trænet lidt på det, og vi skal bruge først og fremmest en gaffel. Og nu ved jeg ikke, hvad du hed. Hvad hed du dig, der du søgte den? Ja, nej. Hvad? Frank. Frank, det man kan gøre, man kan tage sådan her, så kan man gøre sådan her stille og roligt. Stille og roligt. Meget, meget stille og roligt, ikke også? Kan man gøre sådan, langsomt, så bliver den varmere, og langsomt, så bøjer den sådan lidt. Ikke meget, men lidt. Og jeg ved godt, det ikke var en fantastisk start, og det er derfor, I ikke klapper. Det er cool nok!
Nå, men det er cool. Nej. Det er helt i orden. Vi starter stille. Men det er måske, hvis man så gør sådan her rundt omkring i vinglasset, så sker der det, at ionerne arbejder i metallet, ikke også? Altså alle protonerne og elektronerne, de rammer hinanden. Jeg fik 7, okay? Jeg aner ikke, hvad jeg snakker om her. Men man kan faktisk gøre sådan her. Prøv at se her. Man kan gøre sådan her. Man kan tage skeen, så kan man gøre den varmere og varmere og varmere og varmere og varmere. Og så langsomt, så... Åh, for helvede, nu bliver den fandme varm, mand. Åh, hvor bliver den varm nu. Det er da ret vildt, det her. Så kan man gøre sådan her. Prøv at se her. Kender den der illusion, man kan lave med en blyant? Det er næsten det, man gør her, men man kan også bare gøre sådan her. Prøv at se her. Og prøv at se her. Man kan faktisk gøre sådan her. Prøv at se her. Langsomt, så bøjer den også. Vent! Åh, for satan med varm der. Vent. Hvad hedder du? Tommy. Tommy, hvad hedder du? Nina. Nina, rejst op. Prøv at se her. Nina. Yeah, boy! Og bøj op igen. Det kan man også. Giv den igen, børn. Yeah. Okay. Nu skal det blive sådan lidt et lille socialt eksperiment. Jeg er sikker på, at rigtig, rigtig mange af jer har på et eller andet tidspunkt i jeres liv fået stillet spørgsmålet, hvad vil du have med? Hvad for nogle tre ting vil du have med på en øde ø? Og det er sådan noget, man gør. Og jeg ved ikke rigtig, om det er en druklej. Det er mere bare sådan en social ting, man finder ud af, så man kan vide lidt mere om en anden menneske, sådan, så man kan vide, hey, hvad vil du have med? Det ved jeg ikke. Jeg vil have en cheeseburger, men vi skal ikke knalde. Jeg ved ikke, hvordan det hænger sammen. Det ved jeg ikke. Men vi vil i hvert fald gerne prøve at lave det sociale eksperiment lige nu, og så se, hvad der kommer noget spændende ud af det. Jeg har en t-shirt her, den kaster jeg over ryggen, og jeg stiller lige med ryggen til, så det bliver helt tilfældigt. Eller en grib den, og så kast den videre. Sidder den fast nogle steder? Nej, kast den videre, og stop! Stop! Hvem har den? Der sker ingenting. Hvis du har taget bikini med, bliver det her rigtig nemt. Hvad hedder du? Pernille. Hvad sidder du til t-shirten på? Kom herop. Giv Pernille en kæmpe stor. Der sker ingenting. Og den passer i størrelsen. Hej, Pernille. Sæt dig herover i gang. Jeg er ked af, at den skulle være så stor. Det er fordi, det ved jeg ikke, det var billigere. Du får lige noget lyd på her, sådan, så man kan høre, hvad du siger. Den klarer jeg. Sådan her, ikke? Dum. Har du en lomme? Nej. Så bare, gider du holde den? Er det ja. Okay? Pernille, er du nogensinde fået stillet spørgsmål, hvad du vil have med på en øde ø? Ja. Tre ting. Har du det? Ja. Okay, du må ikke sige, hvad du svarede, fordi det skal jeg bruge til noget senere. Okay. Var det ikke en jobsamtale eller noget, vel? Nej, det var... Hvad var det? Det var til Blå Bog. Til Blå Bog? Nå, kreativt. Men Pernille, vi skal prøve at lave et lille eksperiment omkring det med at være på en øde ø, og hvad for nogle tre ting, du vil have med og sådan noget, ikke også? Ja. Og der sker ikke noget. Måske en lille oversævning, men udover det, så sker der ikke noget. Men jeg vil gerne prøve at få dig til at forestille dig, at du er på en øde ø nu, okay? Det er svært med lyset, altså, ikke også? Er det ikke det mega? Kan vi få øen en gang? Vi har en øde ø med her. Nu kommer lige en øde ø her. Og nu skal du se her, Pernille. Fint. Skide godt. Det her, det er vand. Og Pernille, hvis du ser dig op, så ser du dig på den her sten her. Ikke også? Jo. Glimrende. Fantastisk, Pernille. Skide godt. Og så sidder du og sopper. Det er rigtig fint. Oj. Godt. Pernille, nu er du på en øde ø. Ikke også? Og så kan vi lige starte med at sige velkommen. Rigtig hjertelig velkommen til Isla de la Trylla. Du får lige sådan her på. Velkommen til, Pernille. Jeg skal lige se og høre, hvor varmt er det derhjemme. Ikke så varmt. Ikke så varmt. Der er 46 grader her i skyggen, og skyggen er lige derovre. Nå! Du må ikke drikke vandet i hanerne, og det hænger meget sammen med, at der ikke er nogen haner. Men du skal bo på Bonavista de la Playa-hotellet, som ligger lige derovre. Der er ikke helt så meget playa-udsigt, så det er en lille gåtur på en 3 kvarters tid og noget. Nå! Pernille, den lokale myndighed hedder Muslinge Skallers, som du kan købe af med købmanden, og købmanden ligger også lige derovre. Nå! Og i senere i dag vil der være en lille udflugt til den lokale palme.
Og derudover så vil det være, der vil være noget popcrawl med noget tøjkædedans. Det kommer til at ske derovre. Og så vil der også være sangria-springvand, hvor du kan komme tættere på det lokale, hvis du har vel at mærke at få de vaccinationer, man skal have, fordi de er sådan meget sygdomme i det. Nå, og alt foregår derovre. Okay? Nogen vil måske mene, det var lidt langt at gå, men fair nok. Nu sidder du simpelthen på en ø, okay? Og herover, hvis jeg lige må tage den her, der har jeg et kort over øen. Nogen vil synes, det er et spejlæg, men det er lidt ekstra, men det er også et kort over øen, så du lige kan finde ud af, hvor du skal være henne. Godt! Pernille, deroppe hænger der en konvolut. Okay? Ja. Den har hængt der lige siden starten. Du hedder Hamid, hvad hedder du? Peter. Peter, Peter, kom her. Peter, din opgave er at holde øje med konvolutten. Kæft, du er høj, mand. Sådan der. Du kan æde med at holde øje med konvolutten. Gør jeg. Peter, lige meget hvad der sker, må du ikke tage øjnene væk fra den konvolut. Lige meget hvad der sker, okay? Prøv at du skal... du må ikke kigge på mig! Du står i kraft af min vand her. Nå. Peter, Peter, kig på den konvolut. Lige meget hvad der sker. Din opgave her i livet er ikke at tage øjnene væk fra den konvolut. Grunden til, at dine forældre knaldede på tyglejerne, er, at de egentlig ville have en datter, men så fik din søn. Og så det er din opgave her i livet er at kigge på den konvolut, og ikke tage øjnene væk fra dig. Fra den, ikke fra dig. Pernille, på kortet her, der laver jeg tre streger. Og jeg vil først og fremmest bede dig om at mærke efter nu, og så skal du prøve at føle, hvad har du brug for nu på din øde ø? Hvad er en af dine tre ønsker? Hvad kunne du tænke dig? Sådan en gang i dag vil være fedt. Hvad siger du? Hvad har du brug for? Skal det være lige nu, eller man altid vil tage med på en øde ø? Fordi jeg vil nok altid sende mascara med. Mascara? Ja. Er det dig fra Paradise? Nå, okay. Hvordan fanden ser man til mascara? M-A-S... C-A-R-A? Ja. Mascara? Er du seriøs? Okay, fair square. Mascara, siger Paradise Pernille. Oj! Hvad er den anden ting, du gerne vil have med? Tøj. Bare tøj. Okay, vi skriver tøj. Fint. Og den tredje og sidste ting, du gerne vil have med. Hvad skal det være, Pernille? En pude. En pude? Jeg siger pude til mig. Mascara, tøj og pude. Okay? Det er det, vi endte med. Vi sætter den lige her. Kenneth, du er undskyldt. Tusind tak for hjælpen. Din opgave her i livet er færdig, og nu kan du godt. Pernille, den her kommer nu der hænger der lige siden starten. Og gas. Og jeg lige. Kan jeg slikker ikke færdig. Okay, har vi en stol? Kenneth? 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 Ja, du skal ikke æde Big Mac. Hvad går du æde? Cheeseburger? Ja, det er skide fint. Kan du ikke gøre det derude? Bare... Hvem er hun? Hvem er hun? Men du kommer ind med stolen, uden den smadrer. Det er egentlig meget godt. Efter en dodgy stol. Hvad har du lavet med den, Kjell? Okay, sådan her. Okay. Skide godt. Inden den her, ikke også? Ui. Okay. Inden den er kommet ud, ikke også, Pernille? Der er der en anden konvolut, okay? Inden den er konvolut, skulle der egentlig være en anden konvolut, men det er der ikke. Der er tværtimod, forhåbentlig, jeg ved ikke, hvorfor jeg siger forhåbentlig, for jeg selv satte den der, er der tre konvolutter, okay? Og den første konvolut, og jeg mener postkort, sorry. Men det første postkort, det sendte jeg til mig selv fra Mallorca. Og der skrev jeg bare et ord på, der skrev jeg mascara. Dernæst, så sendte jeg mig selv et postkort fra Karibien, hvor jeg skrev tøj. Og til sidst sendte jeg mig selv et postkort fra staden, hvor jeg skrev pude. Mine damer og herrer, giv en kæmpe stor hånd til Pernille. Værsgo at gå ned. Og hun kan gå på vandet! Hun kan gå på vandet! Vi holder en kort pause og vender tilbage med mere sjov og ballade, så bliv hængende. Det bliver griner, det lover jeg. Se med efter pausen og se Rune Kling lave finurligheder med kort.